Oliver og Shahad står hernede. De står hernede og bare står og chiller. Alada. Mit navn er Shahad Moderati Tirani. Jeg kan godt lide mænd. Hold up. Jeg kan godt lide alle. Finder du flot? Jeg kan slappe af. Altså vi er frikvarter lige nu, så det er sådan ret dejligt. Men fuck har koldt. Det er sådan ubehageligt nederen. Det er sådan nederen. Må jeg gerne lige prøve at snakke til dem? Nej! Mit navn er Shahad Moderati Tirani. Det er sgu bare ved. Folk er ligeglade. Jeg har et lille slang. Mig og ham der Habla. Som vi har hørt, ikke? Yes. Vi kalder hinanden for Ja, det Bird. bliver fucking hyggeligt senere. Jeg sværger. Men vi ses. Ja, det går. Så sidder vi og chiller. Chiller inde i skolens fællslokale. Ja, dejligt. En søjfer. Og der er en vikar. Han hedder Mikkel. Men ja. Mit navn er Ole om søndagen, ikke? Men ja, og nu er vi så på fisketåret med min far. Så ja. Så flot. Og jeg skal køre en hoodie. Nice sæt og ja, jeg taber min mobil, så det er sådan ret fedt. Men ja, vi ses snart. Ja, goddag. Nu sidder vi her og redigerer vloggen. Ja, med plaster, så ja. Fuck, hvor er du klam. Jamen, tak fordi I så tak fordi I så vores vlog. Og ja, vi ses næste gang. Ja, vi ses. زبر رحمة لا محمد لا عزب محمد لا علم